Altså jeg ved godt, at det her system kan noget, men det er meget... ja, man bliver meget... man bliver overrasket, når man sådan siger, hold da op, der sker noget. Gyrotonic består af to dele. Den ene, det er, når man træner på maskiner, det hedder gyrotonic. Og så er der gyrokinesis, som er uden maskiner, så det er holdtræning. Hvor man starter med at sidde på en skammel, og så arbejder man sig ned på gulvet, og så ender man med at stå op. Princippet i gyrotonic er, at vi arbejder ud fra rygsøjlen. Altså en god rygsøjle, så er alting godt i kroppen. Maskinerne, de hjælper folk til at forstå med deres krop, ikke bare med deres intellekt, men med deres krop, hvad det går ud på, hvad det er, man skal, altså ja, i forhold til træningen. Forskellen på gyrotonic-træning og fitness er, at her der har vi også, altså vi arbejder med vægte, men det er mere i forhold til, at du bruger din egen krop som modstand. Hvorimod i fitnesscenter, der pumper du. Der skal du ligesom selv skubbe den der modstand. Så det er stor forskel. Da jeg dansede, der fik jeg en skade, og så en af mine kolleger, som nu er min veninde i dag, hun startede et gyrotonic-studie op. En af de første i New York faktisk. Jeg dansede i New York. Og der inviterede hun mig over, eller sagde, at jeg skulle komme over. Og det tog mig lige det tog mig næsten 1,5 år, før jeg sagde ja til at gå over. Men så blev jeg hooked på det fuldstændig. Det hjalp virkelig rigtig, altså det har fået det til at gå væk i virkeligheden, ikke? Og så bliver jeg bare bidt af den måde at træne på, simpelthen. Det giver en fantastisk følelse af frihed. Altså styrke og frihed i kroppen, når man træner det her. Alle kan træne gyrotonic. Altså fordi man arbejder ud fra, hvor kroppen er. Det er jo ikke noget, man skal komme og være tip-top form eller et eller andet. Det kan være hvad som helst. Altså man starter fra, hvor kroppen er, og så tager man den derfra. Og jeg har både ældre, jeg har unge, jeg har folk, der er meget aktive. Jeg har også folk, der har noget med ryggen, altså dårlig ryg eller knæ. Altså folk med gigt også. Jeg har også haft sklerosefolk. Faktisk har jeg trænet med en fysioterapeut, som er en meget aktiv dame. Og hun kunne være stor for, altså, hvad kan man sige, det var en stor hjælp for hendes skulder. Hun havde et skulderproblem. Selvom hun var meget aktiv. Altså klatre op ad bjerge og svømme over øer, som hvad ved jeg. Men det hjalp hende rigtig meget. Gyrotonic er ikke særlig kendt i Danmark. Vi er omkring 8 instruktører i forhold til, altså som underviser i det. Gyrotonic og gyrokinesis her i København. Der er ikke nogen andre steder i Danmark, hvor man underviser i det overhovedet. Så det er ikke særlig kendt endnu.